Vi mener, at vi burde sprede flygtninge i EU. For at mange flere kan søge asyl om året. Det er bestemt ved EU-forordning, at flygtninge kun kan søge om asyl i et land i EU. 80% af de flygtninge, som hvert år kommer til Europa, ankommer til Grækenland på grund af landets placering. Og kun 20 flygtninge kan søge om asyl ugentligt. Det anslås, at der findes mellem 800.000 og 1.500.000 flygtninge i Grækenland. For at hjælpe os alle må vi sprede flygtninge i EU. Stem på os at få et bedre Europa.